Vi har som nation oplevet terrorisme, fordi vi har lavet de forkerte mennesker bo i vores land. Er det for meget at insistere på, at Danmark er danskernes? Ejla talar ishvin sin i fylballet. Shadum zaylik la. Er det også landets kommende statsminister? Det er der noget, der tyder på. Sanreif. Der træffer en mamma nu, Jørgen.